Hej, jeg hedder Martin. Og jeg hedder Jakob. Og vi glæder os til at åbne dørene for Unlock sæson 3 her på Slagelse Bibliotek. Har vi virkelig spillet det så lang tid? Vi har spillet det halvandet år. Hold da kæft. Det er sindssygt. Men det er også fordi, det er et usædvanligt godt spil. Det er et escape room i en æske. Det eneste, der faktisk er i den her æske, det er en bunke med kort. De her kort, de har nogle forskellige illustrationer, som man skal gå på opdagelse i. Sammen med en app, som man har på sin telefon. Appen er med til at sætte stemningen, og der er musik i, og man skal løse nogle af gåderne ved at fotografere med appen, eller man skal snakke til appen, eller man skal røre rundt med appen. Og så skal jeg ikke afsløre mere, fordi ja, så skal jeg ikke spoil mere. Du har allerede sagt for meget, Martin. Du har allerede sagt for meget. Vi tager lige det her spil ud, og det her spil ud. Vi spiller Unlock den sidste torsdag i hver måned her i efteråret. Det er i august, september, oktober og november. Vi spiller fra klokken 19 til klokken 21 fulde 2 timer. Jakob og jeg er der lige til at sige hej og velkommen. Og så er vi der også til at guide jer godt i gang. Og nu har vi jo ikke spillet alle spillene. Nej. Men derfor er vi også til rådighed for moralsk støtte og opbakning rundt omkring i bordene. Vi kommer gerne og sidder 5 minutter og spiller lidt sammen med jer og ser, om vi kan hjælpe med det. Ja, eller bringer forvirring op på et højere plan. Præcis. Det er jeg særlig god til. Hvis man slet ikke er til den genre, det der med at løse puzzles og samarbejde om spil osv., så er man meget velkommen forbi os sidste torsdag hver måned og hive et spil, brætspil ned fra hylden om bag os her og sætte sig og hygge sig med det. Her på Slagelse Bibliotekerne, der elsker vi brætspil, og vi elsker Unlock. Så sammen med vennerne eller de store unger derhjemme og kom ned på Slagelse Bibliotek. Vi glæder os til at se jer. Og dig. Og dig. Godt. Nu tror jeg, den er der.